Goddag, jeg er Mr. Jakob. Du går med græn! Jeg får en barn! Han er rigtig græn! Gud, hvor er han græn! Hjælp! Hjælp mig, SpongeBob! Han er kommet for, så jeg kan være, at han vil spise alle mine bøger. Hvad laver du? Det er brønder mine bøger. Jeg kan ikke læse. Hvorfor? Fordi jeg vil tage dem. Se! Dog er mange. Hey! Du kan forstå, hvad jeg gør det nu. Kan du? Ja. Nej. Ah, du er dum! Stop. Hej. Goddag, jeg er Mr. Jakob. Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Gå derover. Hvad snakker du om? Jeg ved ikke noget. Idiot. Du skal ikke være generet, din lille kineser. Min fætter var også kineser. Han var godt nok dum. Her er en krone. Jeg elsker guld. Haps. Haps. Smager lort, jeg vil ikke have den. Den er rigtig dårlig. Jamen, du skal jo ikke spise den. Tag den på hovedet som et kondom. Se nogle store bukser, jeg har. Jeg har papir i mine bukser. Jeg har tegnet en tegning til dig. Her. Er den ikke flot? Se, det er en snak. Ja, så har jeg altså også tegnet dig hernede. Det er meget, det her. Ja, jeg har jo en fetish med dig. Jeg elsker at lægge hånden ned til billeder af dig. Ja, det er... Ja, jeg kan godt lide, at du har kronen på, men jeg tager min hat af og går ud og håndanerer ind. Farvel. Du er godt nok grim. Hey, jeg er ikke grim. Jo, du er rigtig grim. Og det er jeg jo også. Jeg er sulten, svampepik. Lad os gå ud og spise, Jørgen. Ja, lad os... hvem er det? Gør plads! For hvem? For mig? Jeg har en krone på. Hvad fanden? Hey, det er jo Patrick. Jeg har en krone på. Og jeg har penge i øjnene. Ja. Hej med jer, venner. Hvordan går det? Ja. Væk med dig, du kan. Hej Patrick. Jeg kan holde hovedet med en ting. 1. 2. Ej, det er du ikke set går til. Og... Nå, lille Patrick Jørgensen. Ja, hvad er der? Ja, jeg tænkte på, en ting eller to. Jeg var om at flyve i en luftballon, og det var så dejligt varmt. Ja, det tror jeg gerne på. Jeg har en burger her i hånden. Det er regning. Ja, det betaler svampepik. Han har så meget penge. Jeg har ikke nogen nemlig. Jeg er nemlig fattig som en lort, ikke også? Ja, jo, du er rigtig invalid. Nej, det er han ikke. Han er ikke invalid. Vel? Oh. Okay, kom.